Og så når den første by kommer, så er vi ved at være færdige, og så kører vi på derfra. God aften, og tak for det. Det er privilegeret for en simpel sømand at få taletid på havnen her til aften. Og her står vi jo med den danske sommer, Sankt Hans, de lyse nætter, og en årlig tilbagevendende, ungdommelig tilgang til livet, samt et bagtæppe ud over det sædvanlige.
Og Sankt Hans aften, den er speciel. Sommeren er på sit højeste. Så her samles vi, som søfolk, samles rundt om Kapstaden på hoveddækket. Ferien, den er nært forestående. Eller allerede i gang. Jordbærene, de har aldrig været sødere. Og de garagevarme øl har alligevel på mystisk vis fundet vej til et koldt køleskab og har aldrig været koldere. Summen af de mange små lyksaligheder gør godt. De her nære ting, hvor det ikke kræver alverden at få et smil frem. Og ja, her kunne jeg jo så videre og lovprise herlighederne i land, inden vi synger en sang uden et bål. Men siden vi nu står her med et par fuglerækker, jeg tror også, der ligger en skonnert nede bagved, som bagtæppe på kanten af verden, den ligger lige der, så tager jeg sammen med mandskaber og lever på dækket, ja, med ud at sejle i stedet. Så hold fast og hør efter, for vi skal et par måneder tilbage, og således følger kaptajnens togtberetning. Første del af skibets mandskab på togt 116, som kører lige nu, jubilæumstogtet, påmønstret i Frederikshavn i uge 16. Skibet lå bagbord side til med motorbåden i vandet, og togt 115 var kommet fint hjem fra Sydeuropa. Der var historier om et godt togt med læring, smil og latter, og til tider mere end frisk vejr. En lille reminder på, at den tidlige forsejlads kan være lunefuld. Jeg har også en hængekøje til dig. Den har nummer 81. Sådan. Den 27. april var der baksmønstring på Danmark, og det var en flok spændte elever, der blev budt velkomne undertegnet, og derefter hurtigt blev fordelt og sendt ud forskellige steder på skibet til introduktion af overstyrmanden og besætningen, og togtet var derved sat i gang. Dagene med elever ombord på flådestationen i Frederikshavn kører sin egen rytme. Det fulde program for at gøre eleverne klar til dagligdagen ombord under sejlads, det tager 8 dage. 8 dage, hvor der skal tærpes maritime termer. Hvor ligger hvad i skibet? Hvordan håndteres rækken? Og vigtigst af alt, hvad gør vi ved et eventuelt havari? Det er her vigtigt at være nærværende og moderne, selv på et gammelt skib. Fredag den 5. maj. Der blev Danmark trukket fra kajen af slæberen Svaber i frisk vind fra øst. Der blev tørnet rundt og kursen sat ud og nordover mod Skagen i bragende solskin. Når Danmark skal afsted ned igennem Nordsøen og igennem den engelske kanal, er der på trods af masser af vand omkring ikke den store mulighed for at deviere alt for meget fra den planlagte rute. Vi kunne dog næsten helt planlagt følge Jyllands vestkyst ned for en påskysten, som kan gode sejlads til Nordsøen, og østenvind i Nordsøen, det er altid velkommen, når vi får udadgående. Det samme med den engelske kanal, og i det VTS-kontrollerede farvand er man på en fuglerækker, prisgivet en færre vindretning, hvis der skal sejles igennem for sejl. Vi var der på turen Frederikshavn-Brest på den gode side af mest sejlads for sejl med lidt motorsejlads og kontrær vind i Dover Strait. Det er helt fint med trafikken, og der var ikke Cliffs of Dover på styrbordssiden. Eleverne kom nogenlunde hurtigt ind i skibets rytme, men en del måtte som vanligt bruge et par dage på at sætte søbenen, og måtte nærstudere randestenen også. Uanset, søvagterne drejede, og der blev slået glas. Danmark sejlede rette vej. I den engelske kanal havde vi rendezvous med to skibe. Først den svenske Kina-replika Göteborg, som var på vej hjem til Göteborg, for at blive lagt op som museumsskib. Desværre en trist skæbne for et velsejlende skib. Et par dage senere blev den engelske fregat HMS Iron Duke, som absolut er et yderst aktivt flådeskib, vi hilste på, der blev kippet med flaget og hilste med hornet. I forhold til næste havn, Brest, skulle der lige korresponderes lidt med havnemesteren, før de fandt en kajplads til os, og det lykkedes. Så mandag den 5. maj kom losen ombord tidligt på morgenen, og lidt i 9 kom første trods i land i besætning 5 på østsiden. De store Yokohama-fender var bestilt i forkant, og bagbord Travalje firede af, så de 4-5 meter tidevand kunne håndteres. Første sørejse for eleverne var derved gennemført. Well done. Og Brest, det er en aktiv havn med skrot, bigballer og træflis på kajen. Den udtjente franske fiskeflåde blev med EU-støtte hugget op og skrottet på kajen, og som sømand var der hele tiden noget at se på. Byen den er karismatisk og et fint stop på trinbrættet til Biscayen og Atlanterhavet.
Vores franske kokkeombord Fred var også på hjemmebane her, og de små hemmelige restauranter og fine steder blev allemandseje. Helt perfekt. Torsdag den 18. maj på Højvandet kunne Danmark bakkes ud i agterspringet for at under Mercedes i Frelandsvinden. Og skibet svinges rundt og ud. Og røver og brist, og tak for denne gang. Der bliver sat en undermærs bagved. I skal bare vende jer om, det er 180 grader. De små 1400 sømil til næste havn kom godt undervejs. Vi søgte vestover, og beslutningen om at sætte kursen vest om Irland blev hurtigt taget, da irske havde ville byde på stik modvind dagene fremadrettet. De første dage, vest og vest og vest, blev sejlet for maskiner og stavsejl, og de daglige rutiner blev sat, og rytmen til søs indfandt sig. En rytme, der har det med at forsvinde lidt, når skibet ligger under land. Efter tre dage sejlads vest-nord-vestover, kunne vi så småt begynde at komme ret nord. Vi var nu i Atlanten, og det dybe vand og dønningerne fra lavtryk langt borte var en reminder på, at vi havde forladt det kystnære farvand. Åleroser og bundgangspæle, det er ikke for Danmark. Vi kæmpede lidt med svage vinde fra et stort højtryk sydvest for os, men efterhånden kunne vi sætte kursen nordover for sejl. Turen vest om Irland byder ikke på så meget. Der er meget lidt trafik, der er lidt marineliv, men ellers øde. Og dog kunne vi den 26. maj passere Rock All om styrbord i en sømmils afstand. Og hvad er Rock All? Det er en lille bjergtop, der ville være ganske uinteressant, hvis ikke det var fordi, den ligger 200 sømmil til havs og ikke stikker mere end 17 meter op fra det omgivende farvand. En lille bjergtop ude i midten er absolut ingenting. Der har været færre folk på toppen af Rock All end toppen af verden. Og for år tilbage blev det sagt, at der havde været flere folk på månen end på Rock All. Vi fik taget billederne, fortalt historierne, og vi satte kursen ret på færgerne derefter. Fra Danmark-strædet mellem Island og Grønland fik vi nu lidt vejr ind. Et hurtiggående lavtryk ville passere ret nord for os, og vi fik gjort yderligere søklar til lidt friskere vejr. Klokken 4 om morgenen, det sker jo altid klokken 4 om morgenen, den 27. maj, halsede vi rundt og gik på en sydsydøstlig kurs igen, for ikke at sejle dybere ind i lavtrykket. Klokken 10:30 om formiddagen halsede vi rundt på den oprindelige kurs, da lavtrykket var på vej videre østover. Eleverne havde fået en stærk kuling at mærke, og mere behøver vi ikke. Dårligt vejr med vind og sø, det er kun spændende de første 12 minutter. Ja, tak for den. 29. maj kunne vi med et par timers forsinkelse gå langs kaj i Torshavn med hjælp fra to små slæbebåde i frisk vind. Så snart gangvejen var sat, kunne halvdelen af eleverne sætte sig ind i den ventende bus til et par timer sightseeing, de resterende elever dagen efter. Og samme aften kunne frivagten i besætningen sætte sig til bords i en lokal restaurant, hvor vores færøske læge havde arrangeret lidt færøske delikatesser. Ja, velbekomme, tak for den og alt vel. Torshavn er en fin havn med gode forhold, og øerne er spændende at udforske. En sommerdestination absolut, og helst ikke tidligere end sidst maj i start af juni. Geo Stage kan snakke med på den her, ved jeg. Et enkelt skibsbesøg blev også til, da søværnets hvidbjørn lå inde. Der blev vist rundt på begge skibe, for begge mandskaber, og samtidig kunne vi høre om et par tidligere Danmarks elever, der skulle påmønstre hvidbjørnen før afgangen. Den 31. maj midt på eftermiddagen kunne skibets overstyrmand svinge Danmarks stævn ud i agterspringet, og derefter sætte kursen nord om Nolsøj og ud. Næste destination, dansk farvand. Vi nærmer os. Turen fra Torshavn til Vedbæk Rede var sat op til at være en hurtig sejlertur. Med en ETA i Vedbæk, der ikke var fastlås, men hvor hvert minut til klargøring i Vedbæk tæller, var der ikke tid til at froske tiden. Så turen ned over Nordatlanten og ind i Nordsøbassinet blev med alle sejl, det kunne bære, og maskinen og vinden var for væg. Det blev dog alligevel ikke den lige vej, da vi kunne følge et lille lokalt lavtryk på norske kysten syd- og østover, og så på grundlovsdag 5. juni kom en SAR-helikopter til syn i horisonten. Kort tid efter så var der fire tre personer, en borger og en dukke, ned på bagbords side af pukdækket. Effektivt og sikkert. Skibets læge havde lavet en øvelse i bunden af skibet, så en stor del af elever og mandskab forsvandt dernede, mens resterende kunne vinke til helikopteren, der blev tæt på skibet. Over en time havde vi fornøjelsen af at blive klogere på samarbejdet mellem skib og helikopter, og det var et tilfreds mandskab begge steder, der kunne tage det sidste billede, da helikopteren forsvandt østover igen. Sejladsen fortsatte, og vi kom godt rundt Skagen, hvor den danske sommer endelig ramte ombord. Derved blev det tidligt aften, dagen efter, da skoleskibet passerede Kronborg om styrbord. Og vi stod alle og nød udsigten, da de danske toldere pludselig bankede på døren. Velkommen hjem.
og som et møde fra svundne tider mellem skibsfart og dansk toldmyndighed på den position bordede de skibet med Kronborg tværs om styrbord. Det var dog et ganske kort møde, et stempel og en underskrift, før de fik en hurtig rundvisning ombord, og grunden til boardingen var mest, at de småkædede sig lidt med løsbådene i farvandet, som de vanligvis brugte mest tid på. Uanset, de er altid velkomne. 2 timer senere lå Danmark ankeret faldet ud for Vedbæk med et par dages klargøring i vente. Fredag den 9. juni var stemningen småt elektrisk ombord. Dagen for årets VIP-sejlads med et nystrøget skib og et skarpt mandskab. Undertegnet startede dog dagen med at stikke hovedet ud af koret og konstatere, at vindretningen var vel kontrær for at sejle til København og styrken til den gode side. I løbet af formiddagen så flåede vinden dog. Solen kom frem, og vi kunne byde 34 gæster ombord fra Folketinget, den amerikanske ambassade, maritime fonde, erhvervet og Martech. Det var også den første mulighed for eleverne at kunne vise over for andre end mandskaber ombord, hvad de havde lært siden afgang. Både med sejlsætning, sømandskabet og rundvisning. Og pludselig var det eleverne, der skulle svare på spørgsmålene om skibs og dagligdag, frem for selv at stille dem. En fornøjelig jagttagelse for os andre. Lidt over 3 blev trosserne sat fast ud på Mærsbygningen på Larsens Plads, med en kaj fyldt med dannebrugsflag, pårørende og familie til elever og mandskab. Fantastisk. Opholdet i København gik med åbent skib, landlov, møder og ny tradition med vask, polering og blomster på mindepladen nedlagt i kajen ved Amaliehaven fra skoleskibet Danmarks elever under 2. verdenskrig. De 12 elever og den ene styrmand fra tog nummer 7, der forsvandt i allieret tjeneste under krigen. Velrepræsenteret i København kunne Danmark endnu en gang bakkes ud i agterspringet og derefter sætte kursen mod Bornholm med en lidt hemmelig rendezvous-aftale inden ankomst. For onsdag den 14. juni mødte skoleskibet Gustav, US Coast Guard Barken Eagle og skoleskibet Danmark under sejl vest for Bornholm. Hver af søer artede sig så fint, at da skibene havde sejlet lidt i tæt formation vestover med brammer i top, blev der bare spark på alle 3 skibe, og Danmarks motorbåd blev søsat for skibsbesøg mellem alle nu 3 stoppede skibe. Helt fantastisk, og once in a lifetime, at de 3 skibe mødes på den måde. Barksformændene og en del af skibets faste mandskab med maskinmesteren i front kom hurtigt i den pæne uniform og forsvandt mod Eagle med godt humør og gaver. Til gengæld fik vi besøg af 15 amerikanske kadetter fra Eagle og commander Jessica også med følge. Det blev bekræftet på begge skibe, hvor stærkt båndet historien er, og der blev fortalt og vist mange små detaljer, der stadig binder skibene sammen. En stærk dag, uanset om man var med som elev eller kaptajn. Da vi havde kippet farvel med flaget, og der var givet horn til Eagle, gik vi mod nordspidsen af Bornholm sammen med Geostage. Vi havde sammen lagt en plan om at være en del af bagtæppet for hovedscenen, da årets folkemøde skulle skydes i gang, og det lykkedes til fulde. Begge skibe gled tæt ind under kysten, for fulde sejl og ret bag scenen, da folkemødet blev snakket i gang. Det var sjovt for os ombord, det var spektakulært for tilhørende af landet. Og så var folkemødet 2023 i gang. Begge skibe brugte dagene på at få eleverne af land og vise flaget. Vi er tæt på nu. Yay. Færdig med folkemødet og hjemme ankeret i andet forsøg. Efter at overstyrmanden havde opgjort den sløjfe, for den havde slået om sig selv, kunne vi passere tæt under Hammershus på bagbords side. Og vi kunne igen koncentrere os om den vanlige drift med undervisning og skole sideløbende med sejladsen. Vi havde et par dage i vindstille og dansk sommer fra maskinen til Lunkebuk ved Valdemarslot på Tåsinge. En ankerplads til den sidste udenbords finish før den store 90-års fejring i Nakskov. Tiden blev udnyttet fuldt ud, og onsdag den 21. juni på solværv kunne skoleskibet Danmark sejles ind i havnen i Nakskov i det farvand, der ligger fastnittet ind i skibets DNA. Og tak for velkomsten. Således passerer. Ombord på skoleskibet Danmark, der er vi fuldstændig vindblæste i ansigterne over al den velvilje, den gejst og det hjerterum, vi er overøst med her i Nakskov. Så på vegne af skoleskibet Danmarks elever og besætning, på vegne af Martin i Frederikshavn og ligeledes fra min kollega kaptajn Jesper Amholdt over fra skoleskibet Gøstage, af hjertet tak og god Sankt Hans. Tak skal I have. Nu skynder vi os her.
Tak. Og lige det her.